Referat af Ungerådsmødet den 7.2.2017. Vedrørende tunnelprojektet mangler vi at søge 3 fonde, og vi skal simpelthen have skrevet nogle argumenter. Og når jeg siger vi, så mener jeg Esben og Jonas. Og de argumenter sendes til Lise, som sender til Trine, som sender ud til fondene. Vi har valgt at arbejde med lokalvalget, og derfor har vi nedsat en arbejdsgruppe bestående af Vigga, Katrine og Julie, med Jonas og Esben som backup, og Lise lægger en begivenhed ud på Facebook. Rebild Ungeråd har været så heldige at få en workshop på Folkemødet om fredagen, og vi har tænkt os at arbejde videre med vores nipnapper og det 18. verdensmål. Rebild Ungeråd arbejder videre med deres film om infrastruktur i Rebild Kommune. Vi skal ud og interviewe de unge. Vi er allerede godt i gang med vores storyboard, og vi samler op på næste møde. Vi har været så heldige, at Vesthimmerlands Ungeråd har henvendt sig til os og opfordret til et samarbejde med Rebild Ungeråd, Maria Fjord Ungeråd og Vesthimmerlands Ungeråd. Og det er vi jo super glade for, at de har taget initiativ til. Og lige nu er vi egentlig bare på et sted, hvor jeg Katrine skal kontakte Freja fra Vesthimmerlands Ungeråd og finde nærmere ud af det. Vi er simpelthen begyndt at arbejde med, hvad vi mener, når vi siger, at vi er politiske ungeråd. Og det har vi tænkt os at arbejde med i sådan nogle små workshops i de kommende møder. Til sidst har vi noget info, og det er, at Emilie hun stopper. Derfor så tager Esben over i forhold til begivenheder på Facebook. Så har vi snakket noget om forespørgsel på flere møder, og vi har snakket om arbejdsgrupper, som kan mødes på Skype eller FaceTime. Så har vi fået en henvendelse fra Claus Holm i forhold til landdistriktspolitik, hvor han gerne vil høre Ungerådets mening. Det har vi på nuværende tidspunkt valgt at sige, at vi ikke kan komme med et ordentligt høringssvar, eftersom deadline er lige om lidt. Emilie, Jonas, Vigga, Esben, Lise, Julie og Katrine deltog på mødet. Hermed referat fra Ungerådsmødet den 7.2.2017.